spiller de over midtbanen. Så ingen risici i spillet. Vi får det bare løftet op, og det er også sådan, vi altid har kendt Sønderjyske. Så det er i hvert fald basis. Sønderjyske, men det er godt nok altid varmt og imødekommende hernede, når man kommer her. Måske også lidt for imødekommende i feltet. En udmærket skudmulighed og 2-0. Sikke et drømmemål. Og kom foran med 2-0 på Mads Fenger. Han fik ikke målet før den her. Ikke noget frispark af Daniel Jensen. Nikolaj Poulsen. Og hele tiden Lars Søndergaard ude i det tekniske felt og pep-talk. Jønsson. Slot for god plads. Kasper Slot, der også har været målfarlig i den her sæson indtil videre. Ja, det er en god bold ind af Jens Jønsson i fødderne på. Til de mange medrejsende AGF-fans, der har taget turen de 45 km op ad I45 for at være med. Kirkeskov. Offside. Afleveringen, der er alt det lækre, han har fået lavet lige inden, så ligger afleveringen bagved, og så er bolden væk igen. Jonas Boring, som ikke rigtig får omsat den til noget fornuftigt, så skal de måske søge den anden vej. Gør det også her, det er Thiago. Der går det stærkt. I de der omstillinger, der er Randers rigtig gode. Ja, se Randers højt i det genpres. Vil gerne have de her lidt stressede afleveringer, som det er nemme for dem at opfange. Og det gør også, at de tvinger Vestjylland til at lave de her afleveringer, som her har de haft meget af. Bertholdt. Søren Berg rykket i dybden. Det er udmærket arbejde. Den 37-årige angriber. Når man nu godt kan lide de sådan lidt mere chanceskabende ting, og ting man husker fra fodboldkampe, så er det ikke meget, de har skrevet ned på bloggen indtil videre. Nej, altså, der mangler jo afgørende situationer i felterne, ikke? Altså, som også får folk lidt op at sidde. Boskab. Peric. Frem mod Thiago. Christian Keller. Der er desperation at spore i foldomgang nu, og Barcelona-dragt. Det minder meget om det, de spiller i Catalanerne. De får vel i hvert fald ikke de problemer, AGF havde i sidste uge. Martin Dauer. Udmærket. Masser af fysisk betonede dueller. Jesper Rasmussen. Kontant for Fenger. Ja, som endnu ikke har fået sit gennembrud i Esbjerg i Superligaen. Siger selv, at fra Esbjergs side forlyder det, at han er altså lige på kanten af det, men det er rigtigt, det er ikke rigtig kommet endnu. Vi kører på sidste minut af første halvleg. Der er ikke lagt tid til. Anders Poulsen, så det kan meget vel være første halvleg sidste angreb, som FCK er i gang med her. Så skal den vel være der, ikke? Gislason må se sidste forsøg blokeret. Til at stå de her lyngecitater i løbet af kampen. Hver kvarter, der skifter de lyngeslogan, har vi fået at vide her. Indlæg fra Dalsgaard og Jørgen Spar. Helenius, Anders Due, Halmand, Augustinussen.
Men lad os nu se, efterhånden som kampen skrider frem, om vi skal ud i det. Rasmus Lørt igen til Anders Due. De er altså meget veloplagte. OB-spillerne veksler hele tiden side, tilbyder sig hele tiden i de offensive momenter. Ja, nu har OB ikke noget at tænke på. Nu kan de spille lige ud af posen, fordi nu er det bare afsted op mod David Rosteds mål. Nu er skaden sket. Alman. Helenius. Her er han i fødderne. Augustinussen. Anfører for at være Stockholm. Igen bold i dybden. Lindberg på jagt. Trine Thomsen. Skal lige bruge et par forsøg. Med en lille tunnel. Spil med stor risiko. Nordsjælland, men de kommer igennem. Til Liga. Lindberg. Og Fenger. Ja, der kommer lige tage hatten af for den måde Nordsjælland, de kommer ud af den. Ja, og det er... Ja, han træder på bolden, og så går han igennem. Det ja. Og så er der muligheder at Lasse Petri. For afsluttet. Det synes meget godt, at Mads Fenger står der. Det er et ungt mandskab, de har bragt ind nu. Nordsjælland. Ja, det er jo sådan en kamp her, der ligger lidt på vippen. Frisk af Kasper Hjulmand, som tager et par chancer her. En fin forsøg for at ramme Tommy Bækman her. Og endnu en mulighed her. Denne gang til Alexander Fischer. Blokerer sig også. Tommy Bækman på solomission deroppe.